i øjeblikket meget uregelmæssigt og efter en indre plan, og det skyldes, at vi har rigtig meget vand i skolen rundt omkring på i basen. Det er kraftigt regnvejr, der har været i pause. I øjeblikket kan vi ikke køre med S-tog, hverken til eller fra København, og det skyldes som sagt, at der er rigtig meget vand i skolerne her. Der er